Valget er udskrevet. Er du på jagt efter en brugt ministerbil, så er der masser af BMW 7-serie, Audi A8 og Mercedes S-klasse til salg på Bilbasen. Priserne starter omkring 650.000 kr. For 2008-modellerne. Alle ministre kan glæde sig over, at Danmark ikke er et bilproducerende land, hvorfor de frit kan vælge mærker og model. I Italien er ministerpræsident Silvio Berlusconi for eksempel henvist til at køre Lancia Tesis. Vil du køre den bedrageri-anklagede italienske ministerpræsident i bedene, så findes der kun 5 eksemplarer på Bilbasen. Til gengæld koster den billigste, en 2,0 Turbo fra 2003, bare 99.000 kr. I Frankrig slipper præsident Nicolas Sarkozy ikke udenom at køre Citroën C6. Det kan du nemt gøre i Danmark, hvis Citroën ikke lader føre C6-modellen. Af samme grund, formentlig, er der kun én eneste brugt til salg på Bilbasen. Det er en 2,7 V6 diesel fra 2007 til 330.000 kr. I England må premierminister David Cameron naturligvis køre Jaguar XJ. Han kan glæde sig over, at der kom en helt ny og superflot model sidste år. Af samme grund er der kun en enkelt brugt til salg i Danmark. Den har bare kørt 18.000 km, og den koster 1.449.000 kr. Slemt må det være for Irans præsident Mahmoud Ahmadinejad. Irans beskedne bilproduktion består af hengemte europæiske modeller, og tro det eller lad være, Peugeot 504 er den flotteste af dem. Den gamle Peugeot har været i produktion i Iran helt frem til midten af 2010, hvor den iranske bilfabrik gik over til at producere Peugeot 405. Måske er det sådan en, Ahmadinejad benytter i dag. Hans Peugeot 504 blev solgt på auktion i marts, hvor den i øvrigt gik for over 12 millioner kroner. Hvad Ruslands premierminister Vladimir Putin kører, vides ikke, men han skal forhåbentlig ikke nøjes med den nye Lada Granta. I hvert fald havde han selv mere end vanskeligt ved at starte den, da han fik en første prøvetur i bilen.